Hej, nu har vi skaffet os selv et interview med en SSP-medarbejder, Peter Buch. Han arbejder i Vejle, og lige nu der venter vi på en ringer, fordi at han tog den ikke første gang, så vi håber, han ringer tilbage om lidt. Fra SSP i Vejle? Ja, det er Theo her, og Alexander fra Kirkebjerg, ja. Ja? Ja, vi har lige nogle hurtige spørgsmål til dig om ungdomskriminalitet og lidt om, hvad SSP er sådan. Ja. Men fyr løs. Yes, hvad er SSP, og hvad er det sådan, I går ind for i jeres arbejde, ligesom? I vores arbejde? Ja, eller... Jamen, SSP er jo helt præcist en forkortelse for samarbejdet mellem skoler, sociale myndigheder og politiet. Og det betyder, at i Vejle, hvor jeg er ansat, der er det folkeskoler, der samarbejder med de sociale myndigheder, som er familieafdelingen ved Vejle Kommune. Og med den aldersgruppe, vi arbejder med, hvor det er børn og unge mellem cirka 10-11 år op til omkring 18 år. Tak. Og så har vi til her, hvorfor har du valgt at arbejde for SSP? Jamen, det har jeg gjort, fordi jeg synes, det var ret spændende at være med til at løfte det her forebyggende arbejde. Og så fordi jeg har en fortid, hvor jeg arbejdede i en fritids ungdomsklub, hvor jeg så mange børn. Der kunne jeg se, at rigtig mange klarer det jo rigtig fint at være ung og har gode familier og har gode opvækstvilkår, men der var også en mindre gruppe af oftest dem, jeg bemærkede, var sådan de ældste i fritidsklubben, og når de kom i aftenklubben, at der var nogle stykker, der havde behov for lidt mere, fordi de levede sådan livet lidt på kanten af, hvad der var helt legalt, både sådan moralsk og juridisk. Så derfor blev jeg meget interesseret i det der med at finde ud af at arbejde med at blive klogere på, hvad er det egentlig, der fører til, at unge bliver fristet af at begå kriminalitet. Så jeg tror egentlig, det var mest derfor. Yes, tak. Og hvad gør du egentlig for at hjælpe unge kriminelle? Jamen, så de unge, der befinder sig i den gråzone der, hvor alle de her ting kan være, det vi gør, det er, at vi går ud og underviser alle på skolerne i Vejle Kommune, alle 7., 6., 7., 8., 9. klasser i forskellige emner omkring IT, sikkerhed, kriminalitet, færdsel på sociale medier, alkohol, rusmidler, kriminalitet, og det her med, at man også skal tænke på, når man har rundet 15 år, måske går i 9. klasse, at hvis man laver noget, så kan man jo få en plet på sin straffeattest, og det kan godt være en rigtig, rigtig dum ting at løbe sin voksentilværelse i gang med en plettet straffeattest. Så vi går ud og appellerer til de unge og fortæller dem om forskellige ting, som man skal tage sig lidt i agt for. Yes. Tak. Jamen, velbekomme. Fortsæt god dag. Tak, og i lige måde, og god arbejdslyst. Jo, tak. Hej. Ja. Hej igen. Hvor var det kedeligt. Holy fuck. Vi er nået frem til strået. Vi har lavet vores voxpop, og vi vil sende videre med, når vi er i Tia-butikken. Peace out. I just wanted you to watch me dissolve slowly in a pool for love. Unge begår ungdomskriminalitet. Ja, godt spørgsmål. Der er nok en grad af noget excitement i det, tror jeg. Få noget mere ud af det, fordi de synes, det er lidt... Nogen synes måske, det er lidt kedeligt det hele, så begynder de at begå lidt kriminalitet, lidt småkriminalitet. Yes. Fordi de er kede, så tror jeg. Jeg tænker det, fordi de har haft en svær baggrund, og de ikke har de rigtige mennesker omkring sig. Ja. Oh my god. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Meget af det handler jo om ikke at have en ordentlig voksenkontakt med rollemodeller, tænker jeg. Komme i dårligt selskab, uforvarende. Og vi er tilbage. Alexander simpelthen viste os på vildspor, så vi er de normale i stedet for Tia-butikken, så ja. Hvad spiser du her? Lad os rate det. 1-10. 1-10. Jeg troede, det var bolsjer. Det er ikke engang sure. Må jeg smage? Fuck, det er lort. Har du nogensinde oplevet nogle unge, der har lavet hærværk eller kriminalitet mod dig? Nej, ikke mod mig. Altså, jeg kender nogen, der gør det. Men... Ja, jeg blev engang
Altså overfald? Ja, det gør det nok. Hvor ligesom tog mig ned på jorden og sparkede til mig. Det var også nogle unge mennesker. Så nu, der står vi simpelthen i Rundetårn. Vi er på vej op for at interviewe nogle flere mennesker op på toppen af Rundetårn. Følg med. Vi står på toppen af Rundetårn nu. Som I kan se, er der en smuk udsigt. Og det vil vi simpelthen lige nyde i et par minutter, og så er det ellers ned igen. Left and right. Pretty sure that I've been here before, and it isn't what I wanted. I just wanted you to watch me dissolve slowly in a pool of love. Har du nogensinde selv begået noget ungdomskriminalitet? Nej, for det er mange år siden, jeg var ung, men jeg kan godt huske det. Det har jeg ikke gjort. Yes. Nej. Måske stjålet et par kiksen i dag. Jeg er lidt små ting. Ja, det har jeg lidt småtterier og så videre. Yeah. Sådan noget med for eksempel en cykel og sådan nogle ting, ikke? Yes. Altså i det helt små, ikke? Ja. Mange tak. I just wanted you to watch me dissolve slowly in a pool full of your love. But I don't even know how the chemistry works when your pool's like kicking in the dirt, kicking in the sand and stirring up trouble. Nu ringer vi til Robert for at få lidt svar ind. Ja, hallo Nans. Hey Robert, Ja, er du klar til et interview? Er Miklo Kid du med? ja, Miklo, han er også. Okay, vi starter bare med første spørgsmål. Ja, du kører bare på. Hvordan startede det hele ud med kriminaliteten? Ja, jeg startede personligt med kriminalitet på grund af, der har altid været bare i hjemmet og bare med alkoholproblemer hele muligheden, ikke? Så det lå ligesom i skæbnen for mig og selv vælge den levevej. Ja. Okay. Har du fortrudt den kriminalitet, du har begået? Så jeg vil ikke sige som sådan, at det er en fortrydelse, fordi vi fortryder sgu ikke noget i vores liv, men altså jeg vil da sige, at hvis tingene er sket nu, har de nok set anderledes ud. Yes. Og har den her kriminalitet påvirket jer på nogen måde psykisk? Det vil jeg ikke. Hvad? Det er sgu for tøs og sådan noget. Det har det sgu ikke. Så det har ikke påvirket jer? Nej. Og så sidste spørgsmål her. Milos har jo svaret på det, men har hjemmet været nogle af grundene til, at I begyndte at starte med det her kriminalitet? Ja, det må man sige. Det har nok haft en stor indflydelse. Vil du ikke også sige det, Milo? Det vil jeg helt sikkert sige, som sagt. Yes, det var alt. Vi ses i filmen i aften, gutter. I just wanted you to watch me dissolve